Level 99. Mangler en lille bitte smule XP. Så er jeg simpelthen i level 100, og så får jeg sådan en fin skin. Det jeg tænker at gøre, jeg kan se min daily challenge, det er, at jeg skal blow up fishing spot with an explosive weapon. Så jeg går ind i Team Rumble, fordi der er nemt at få explosives ind. Så lander jeg lige foran RPG, eller det kan også være C4, som det tæller, det ved jeg ikke. Og så lige springer sådan et fiskhul, får 30.000 XP, kommer i level 100, og så kan vi finde nogen at spille med bagefter med mit fine nye skin. En anden ting, Minecraft. Det kommer tilbage på kanalen. Jo, det har faktisk været på kanalen før, men jeg brugte det på min anden kanal en tid siden. Det er noget, der hedder Nordland. Det er lidt spændende. Som sådan en server, vi spiller på nogle mennesker. I får mere information om det på... Jeg tror, der kommer en video ud på tirsdag. Så når I ser det her, det er, mand. Det er i morgen, der kommer der noget ud. Så må I så se det, om det er noget, I gider. Det kommer simpelthen på main kanalen fremover, fordi... Det bliver ikke noget fast. Det bliver sådan noget, der kommer måske et afsnit eller to i ugen, og så må vi lige se, hvordan det var ledes. En anden ting. Der er rigtig mange, der har set min video her for det sidste. Tusind tak. Men der er mange af jer, der ikke har subscribet. Så... Nu lander vi lige... Hvor kan vi fiske hen? Det kunne måske sløbe. Det gør vi hernede. Hvis ikke I har subscribet, så må I meget, meget gerne gøre det, hvis I ser med. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Og så må I også godt følge mig på Instagram. Lille shoutout til mig selv. Ja, jeg poster lidt billeder sådan en gang imellem her og der med det forskellige. Så hvis det er noget, I vil følge med i, så kan I følge mig på Instagram. Længere ned i beskrivelsen. Eller også, så kan I finde mig under navnet Kønne96. Yes. Ikke mere snak nu. Nu skal jeg finde nogle explosives. Og kom i 100. Og så finde nogle game med. Der var explosives. Jeg går ud fra, at det tæller som et våben. Yeet. Så kan vi gå ud her. Stay level. Skide godt. Du. Hvad er det her for noget også? Banner. Nå, okay. Nå, det er for at komme level 100, så får man sådan et banner. Okay. Her er den her. Så det, man skal have. Hvad er forskellen på? Lige nu er der ingen forskel overhovedet. Jo, lidt på armen. Den bliver mere og mere guld. Jeg ved ikke, om det er pænt. Er det det? Vi prøver den her. Og det samme med den her, den bliver også mere og mere guld. Der er ikke noget ved den lige nu, men det kommer den til. Og... Tror du det? Skal det her, det kan også være lidt mere guld. Har ikke noget her, der er guld. Guld. Den er guld. Der er også kommet level 100 nu, Bimse. Nu er ikke bare dig, der har købt 10 tiers. Nu er jeg også. Nu er jeg også. Dag. Der kommer køen til at flække. Ja. Så nu har jeg gjort den guld for dig, Bimse. Værsgo. Sat. Ja. Men kan du ikke højt nok level til at få guldnavn? Nej, ikke nu. Der mangler jeg lige et... Er det ikke 101? Ja. 350? Ja, 350, ja. Holy shit, den når i dag. Nej, men jeg går ud fra, at der kommer nogle events, som giver noget XP. Altså, giver det ingen mening. Det giver ikke nogen mening, at den eneste måde, man kan få det, det var, hvis man købte... Altså, dem, som købte så helt on up i tier 100 på dag 1, de er sådan 180. Ja. Yeah. Muligt. Det går stadig. Au. Jeg er ikke mad. Det har jeg. Nope. Jeg er ikke mere mad. Ah! Don't do it! Han er knocked. Så er en over øst fra et andet hold. Han nader. Der er en mere ind i huset syd. Hvorhen? Ja, det ved jeg ikke. Så ender på taget øst. Oh, ja. Han er ikke med skjold. Okay, på nu. Der var pludselig mange. Ligesom Bimse, tror jeg. Altså, jeg tror mere, hvis vi kigger på Fundox dag, så er det lidt mere, om det er en dyb eller en normal stemme. Det er også Fundox. Dyb eller normal stemme? Dyb eller normal stemme. Hej. Når du lige har stået op, eller hvad? Nej. Så nu var det, du der begyndte at lave sådan nogle lidt dybere stemmer, du ved. Nå. Bare fordi der var en sød pige over i Aldi, og så ville jeg lige sige sådan... Så vil jeg sige, lige sige hej på sådan en anden måde, som måske var lidt mere sådan, du ved, sexet, ikke? Ja. Og så sagde jeg sådan, Det overvejede at slippe det med i videoen, ikke? Men jeg tænkte, ja. Så god dreng er du. For din egen skyld, så klipper jeg det bare. Ja.
så er det jo, så er det spændende, om jeg klipper det fra eller ej. Kom nu ned efter mig. Hvor er det? Hvem skal kaste nades? Umiddelbart var det måske fordi, du tog mit 100 shield, men nå. Og så vil du lige waste en masse nades, okay. Af med mig. Not good. Åh, oh, fuck. Nej, et HP. Joink. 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 Åh, kæft en. Ej, den stær, den er jeg bare glad for. Hvor fanden er den hoved henne? Wow. Så det er det der, du kan markere. Eller, ja, det er den der. Ja, så må jeg se min stær. Min stær her. Ja, det er det samme. Altså, det er det samme. Hvorfor bygger man dernede? Hvorfor? Hvad? Jeg har ikke. Hvorfor er der ikke noget? Åh, ja. Han har 1 HP. Han har legit 1 HP, Bimse. 1 HP. Tak. Der var 4x24. Så hvis jeg havde en grøn pistol, så havde han været død. Jeg har en fiskestang. Kommer ind at der. Okay, der kommer 2 mere. Der er sygt mange. En mere. Der er sygt mange også, ja. Han kan bare pickaxe mig. Han har en pickaxe. Ej, så da. Så da. Lad det ind. Hallo, kat. Fed. Men jeg nuggede ham til med mig. Oh my god, min første våben. Woo, hvor fanden er du henne? Er du helt derovre? Jeg var på engelsk, ja. What the fuck? Bimse flikker. Kan han? Jeg ved ikke, om det rammer noget, det der. Han, jeg nuggede en. Jeg firstede en. Nej. Nå, jeg... Wait, what? Nå. Jeg ved... er sikker på, at vi lige dræbte hele holdet uden... Ja, det kan godt ske. Åh, guldnavnkønne! Woo! Hvad? Åh, jeg er stedet Hvorfor guldnavn? Woo! Men mit level, det går det ikke endnu. Det er først næste level. 4. Der var også 4 ovenpå. Der er 2 big shields, der kan holde dem. Hold du det, så tager 2, så tager 2 til 4 her, eller 3. Jamen, jeg her. Jeg vil... Der er også minis, så vil du have dem. Du må også godt få dem der, hvis du vil have dem. Nej. Okay. Så skal det lige blive en guld helikopter. Fint. Åh, det blev det ikke. Okay. Jo, det gør det nu. Hvad sådan er, når den flyver opad? Du lader være med RPG. Oh my god. Ja, RPG det... lidt mere, han prøver, han kommer ind i min box. De to. Ja, det er noskåbet ikke, men det var ikke meningen. Jeg prøvede at have næsten G. Det er sket før. Åh, oh, come on, men 33, men... Jamen altså. Fucking ill. Kender I det, når man er... Ups. Det gør jeg bare, ikke? Når man er hvad, siger du? Sulten, men så alligevel lidt mæt. Nej. Er det ikke pigen og de administrationer og sådan helt... Nu er sulten, nu er jeg mæt, nu er sulten, og så... Humørsvingninger og alt muligt. Hvad? Den der kvinder skulle, når de har menstruation, så bliver det sådan... Den er i hvert fald en kæreste, var. Så lige på sovens ulen, tog hun midt, sovens ulen, tog hun midt, sovens ulen, så blev hun sur, og så brokkede hun sig, og så... Ja. Men... Er de ikke altid sur? Jo, det er jo. Ikke hvis man siger... Hej. Hej. Nu er du nødt til at slippe det med inden kønne. Er det? Nu har jeg lige disse alle piger og siger, at de er nogle kanser, der er sure og brokker. Ja, jeg tror ikke, det er en smart idé. Okay. Ja, det mener jeg. Stort set der kommer nok også et eller andet event omkring det der. Jeg synes, der har været hver gang, har det ikke? Men som man siger, det var i sidste sæson, det var det der Star Wars noget, jo. Det var lort, men det var ikke noget med sådan... ...storyen at gøre. Kan man dykke? Man kan dø. Nej, dykke. Nå, altså, nej, ikke ud af det, når du lige hopper, så kommer sådan lidt ned under vandet. Det, jeg kalder den allerede nu. Det kommer i, i næste map. Så ja. Kommer der et helt undervandselement
Oh no, ja. Så kan man simpelthen komme ned til Atlantis. Ja, og så kan man fight, så kommer der sådan noget undervandsfight. Og sådan noget. Så kan man få en træfork dernede, som bare er vold OP. Ligesom sværet. Ja, ja, eller at du får en træfork, og så kan du spise en spaghetti med den, og så får du en superkraft, som gør dig usynlig i 55 minutter. Altså, det lyder voldsomt umiddelbart, synes jeg. Men men det var meget nice. Ja, hvis du den har det. Ja, hvis den anden der er usynlig og løber rundt, tror jeg, det er pænt irriterende. Jeg har alle beviserne. Fundox Predictions. Yes. Faktisk, i den video, som kommer i morgen, ikke også? Ja. På min kanal. Så er der er fit, der har jeg lavet Fitnit News. Det er gode news. Så din fine video, hvor du havde rigtig, rigtig meget hårlak at vokse i. Det var faktisk bare normalt. Hvor det bare vokse? Normalt. What the fuck? Så fanden voldsomt ud. Det var bare sådan op. Ja. Sådan sidder det, når jeg har cyklet. Du kom hjem efter du cyklede og tænkte, det kan jeg nok. Nå, fandme med cykel kommer lige ind i alle de, jeg siger, hej. Hej. Oh no. Han skal med i graven. Men han ikke. Fuck. Nå, de andre de tiltede sgu lidt, fordi det ikke gik så godt. Det er også fair nok. Jeg tænker, jeg skal prøve det her Operation... Operation Knockout, som er en del af det der Operation Tingling, hvor man så får nogle forskellige perks og våben, alt efter man sådan vælger og ting og sager. Og så er det noget med, at jeg kommer på hold med tre random. Og så sammen med dem, så skal vi så komme til næste. Nej, hvordan er det? Man skal vinde 4 gange. Det er 4 mod 4, og så er der tid på, og så skal man vinde 4 gange for at vinde gamet. Tror jeg, det er sådan der. Jeg har ikke lige prøvet det før. Jeg prøvede det andet der. Jeg håber lige at få et hold, der lige kan carry mig rigtig, rigtig meget. Kan du carry mig til sejr? Jeg tror, jeg vist nok, du ligner en rigtig gamer. Ja, ja, det er umiddelbart drømmeholdet det her. Prøv at se, når han cranker ham her. Den er vundet. Der er ikke meget at sige der, tror jeg. Okay, det er også 2 tryhard skins. Så det bliver sådan... Og der er 2 på fra en klan. Ja, okay. Så skal man vælge noget tech. Og det er pladsen den første. Okay. Hvad får jeg her? En pump. En SMG. Det bliver en... Man kan reload. Vi prøver lige at reload. Gain shield over time med en blå SMG. Det tror jeg da godt. Wait, hvorfor fik de første kill? Der ikke... Han livede. Så vi er 3 hele vejen igen, for at en der lever. Ah, og det tæller som om de får... Okay. Jeg har noget våben. Han har også en SMG her med. Wait. What the... Ej, jeg blev vært. Det skal op. Fuck helt. Og jeg fik den sidste af de der Maya challenges. Okay, skide mig. Så har jeg fået et eller andet til hende. Du har vist en hat, tror jeg. Okay. Åh, oh, shotgun. Okay, jeg fik ham, men jeg døde sig selv bagefter. Okay. Nu er der 2, der er quittet. Jamen, så quitter jeg også. Altså, det får jeg ikke noget ud af. Mit hold gør ingenting. Jeg havde alle killsene. Vi finder lige et nyt hold. Det var ikke the one, det der. Det kan jeg godt se. Jeg tager en AR. Hvor man så igen får skjold over tid. Det tror jeg, det er the way. Men det er sådan noget, når man kommer ret højt op i sådan de der ranks der, at man så kan få jetpacks og sådan noget. Hvilket virker lidt spændende. Det er langt sådan, jeg har flået med dem. Det er løgn. Nå. Team, hvad er strategien her? Så sent der. Han er dinget ham der. Han er 1 HP, mate. Ham har du. Ja da. Det er teamwork. Og en bagfra os. Goodbye, my friend. Go, team! Vi har ikke et holdnavn. For helvede. Fuck, den reloader hurtigt. Ah,
Okay. Hav. Godt lavet, hold. Godt lavet, godt lavet, godt lavet. Det er en shotgun. Increased starting ammo. Okay. Jeg ved ikke, hvor god den er, den er. Yeah. Ah, ej, det kunne være flot. Wait. Oh, what? Hello, mate. Skader ikke meget af den her. Den skader ikke meget. Wait, var det ikke i hovedet? Det synes jeg, det var. Edit. Er jeg ikke død? Tak. Wait. Okay, den skader ikke så meget, den der. Det synes jeg ikke, den gør. Ja, jeg fik et kill, somehow. Med fall. Og det gjorde ham den anden også, okay. Jeg føler ikke, man rammer i hovedet med den her nogensinde. Og den er ikke død. Tak. Den skader 70, 70, 70, 70. Er der ikke noget headshot? Kan man ikke ramme i hovedet med dem? Det tror jeg ikke, jeg har gjort nu. Jeg har ikke ramt et hoved, et shot nødvendigt nu. Det går, at de bare ikke fungerer til det. Jeg har ramt i hovedet! Det kan man godt. Det er ikke mere. Okay, så meget. Ej, er vi foran? Vi skal ikke ud lige til sidst. Drenge, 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 drenge. Vand vi, vand vi, drenge, vand vi. Sådan. 3 mod 1, det er fuldstændig ligegyldigt. Vi har den her, vi har den her. Det var det svageste led, der forsvandt. Det er skide godt. Så er det semifinalen. Drenge, vi spiller den taktisk. De har meget bedre gear end os. Det var ikke taktisk. Jeg ved ikke, hvorfor skader jeg? Han har en pump. Meget... Okay, pumps er så meget bedre. Fuck, den er dårlig, den her. Hvordan fanden ved jeg det der? Og 70 igen og igen og igen og igen. Den er virkelig dårlig. Skader ingenting. 94, det er faktisk det højeste jeg nogensinde har skadet med den. Ja. Yeah. Okay, jeg skal ikke have den der. Den er noteret. Oh shit, jeg tog Twitcher med den her gang. Sådan måned. Det er selvfølgelig ikke shield over time. Overtime, det skal jeg lige huske. Kan man tage dem egentlig? Kæft en base, de har lavet der. Oh, han har den der, hvor han løber hurtigt med pickaxen. Kæft, han er farm på. Nu sidder han sådan oppe på klokketårnet. Nå, han gør. Kan du komme 9 derfra? Ja, den er meget bedre, end den kan one shot. Det kan den endnu ikke. Det er så dårligt mig. Åh, fuck. Det er ikke meningen. Hvordan er jeg ikke død endnu? How am I not dead? What is going on? Lige chill out. I am low. Dabba di dabba di. Very nice. Reroll. Det er sådan en der. Hvad sidder den? Er det en deagle eller noget? Nej, hvad er det? Have a good time. Well. Nå, han. Kan han bare redeploy igen eller hvad? Jeg kan nat. Jeg er på 200 IQ plays her. Vi spiger helt lort, det gør vi. Pull him down. Åh, han døde ikke det. Watch, han er meget liv. Vi vandt! Ja da! Sådan! Comeback til sidst, dreng. Skide godt. Nu får vi lige en dans på den der.
det er jo intens det her. Okay. Drenge, den her, det kan vi godt, det her. Det kan vi godt. En giraf på en Nokia. Spændende. What? Det var hurtigt noget. Okay. Hvordan er han ikke død? Oh fuck. Det er bare trade hall tilbage. Jeg kan næsten kan skubbe ud tilbage. Så jeg skal prøve at... Okay. Goodbye. Åh nej, de foran. Jeg tror, han er så meget skold hver gang ham der. Okay, den er ikke... Den er ikke umulig, den her. Det kan vi godt. Ja da! Sådan, hold! Sådan. Finaletid. Sådan, drengene! Eller piger, man ved ikke. Det kan jo godt være. Det er bedst, jeg lavede. Slap af. Wait. Boom. Okay. Nej, jeg er død. Okay, jeg rammer ikke. Jeg er ked. Sådan der. Sådan der. Ja da. Oh. I er mit drømmehold, det kan jeg godt fortælle jer. Kæft, I er dejlige mennesker. Oh, absolut beamet. Oh, yeah. Jeg havde ingenting. Wait, jeg ramte ham fint. What? Jeg tror, den er vundet. En eldanser. Jamen, mate, I tabte. Nå, det er min teammate. Nå, okay. Jeg tror lige, det var ham. Okay. Skide godt. Nå, okay. Det var ikke så galt. Og vi får en jetpack. Det er nice. Okay, der er deagles med. Det var det, de skød med. Okay. Det får jeg også. Det var udenbart alt for den her video. Jeg kunne gå ind og spille nogle solo games, men jeg synes bare ikke solo, det er så sjovt. Jeg synes, det er sjovt at spille med andre. Og ellers så... Ja, nu prøvede jeg lige det her. Jeg skulle prøve det, tænker jeg. Jeg havde prøvet det andet. Det er ikke optaget, fordi det var sådan lidt... Det var bare Team Rumble. Det her, det er alligevel lidt anderledes. Lidt sjovere. Jeg kan også se, det er nok også sjovt, hvis man er fire mand. Men nu prøvede det lige. De andre, de var jo... Ja, trætte. De gad sgu ikke mere. Det er en dårlig dag, angående ja, gameplay. Så ja, man kan ikke beregne dem. Men i hvert fald, hvis jeg kunne lide den her video, så må jeg meget gerne smide en like. Og abonnere, og så ses vi bare næste gang. Hej.